jeg snakkede også meget sammen med Daniel. Og så ringer jeg til ham, og så er han lige i gang med, han skulle, han skulle mødes med en ven, og de skulle, de skulle spise lasagne. Og så er han i gang med at lave den her lasagne, og vi i gang med, jeg er i gang med at spørge til et eller andet konkret, om, om da han var taget til fange og sådan nogle ting. Og så kan jeg bare mærke, på, fordi jeg er så sulten. Så et eller andet, på et eller andet tidspunkt, så brokker jeg mig over, til ham over, at så kan du ikke lade være med at snakke om lasagne hele tiden? Altså, jeg går rundt her i, i Sverige og sulter helt vildt. Og så kom det bare sådan prompte, fra ham prøv lige at lukke åren. Jeg har været taget til fange af ISIS. Yes, det er godt. Du spiser bare lasagne. <laughs> er det i fedt? Ja. Velkommen til træningsteamen. Træningsteamen er for dig, der vil have mere viden om styrketræning og om kost. En podcast fri for bro science og quick fixes. Vi er din hverdag, Steffen Fisker. Og Nikolaj Bak. Jeg er med af styrke og har en bachelor i idræt. Jeg er også med af styrke, og jeg har en bachelor i medicin med industriel specialisering. Og hvis du, kære lytter, kunne tænke dig en uforpligtende snak med os eller en af vores trænere, coaches, vanecoaches, fysioterapeuter eller terapeuter i styrk, så er det bare at klikke ind på styrkmig.dk. Steffen. Nikolaj, vi er Aarhus. Mm, det er det, vi. Helt special Uf, I dag er en speciel dag. Ja. Vi har en gæst i studiet. Ja, det er og, faktisk noget tid siden, som ikke er en del af Styrk. Det er korrekt. Ja. ja. Det har du ret i. Til gengæld er han en del af en hel masse andre fede ting. Blandt ja. andet en ø, aktuel serie, der hedder Agent lige nu. Og ø, den tager jeg og så så sent som i går. Den er fucking sjov. Fordi du lige sjov. skulle nå at binge i det den inden det her interview. Er, den er fucking sjov. Fent. Ja. Så ø, det er sådan et møde, vi har fået i studiet. Mm. Og øh, velkommen til dig, Aspen. Tak skal du have. Tak skal du have Jeg har faktisk også, øh, jeg er ikke med af styrke, men jeg har også styrket i idræt Ja. <laughs> ja, og, du, og, det kommer vi til at snakke masser om, hvad det er, du træner også jo. Ja, det er rigtigt. Ja. ja. endelig, endelig en <laughs> i podcasten, der ikke er med, har jeg styrk. <laughs> ja. Endelig. det er blevet sådan en allemandstitel efterhånden. Ja, øh, jamen Esben, du er skuespiller, og vi skal jo snakke mere specifikt om noget, vi har hjulpet dig med til en rolle. Men øh, til dem, der nu ikke ved, hvem Esben Smed er, hvem, hvem er Esben Smed så? Udover, jamen, at du er skuespiller? Jamen, jeg tror ikke, der er så meget mere at sige. <laughs> det er ikke, så, er altså, der nogen, der ikke kender dig? <laughs> jeg tror, der er rigtig mange, der ikke kender mig. Det er så dejligt. Altså. Ja. Men det er jo, jeg er skuespiller, og øh, tak fordi jeg måtte være her. Og vi ja. kender jo hinanden netop fordi, at øh, jeg skulle lave et projekt, hvor, øh, hvor jeg fik hjælp af jer. Ja. Men det er det, jeg tænker, vi dykker ned i eller sådan noget. Ja. Nu er jeg bare kommet ind i studiet. Ja, øh, ja. Så. vi, vi tager en, en generel snak om, ligesom, øh, om det forløb, og så også bare sådan en øh, generel snak om det her med sådan at være i filmverdenen og træning, og der er sket meget sådan, øh, ja, sådan i, i, hele det her med sådan, okay, træne op til roller, og jeg tænker specielt sådan det der med... Øh, med Hollywood er der nogle, øh, nogle sjove eksempler på, og nogle... Man får det i hvert fald tit på facebook -feedet, ikke af en eller anden, der har lavet en sindssyg transformation, ja. og så videre. Mm. Men også, også som vi snakkede om her inden episoden, altså det her med, at The Rock er den bedst betalte skuespiller, og det er måske ikke så meget på grund af hans skuespillerevner, at, at... Det, ja, det er ville han nok sige, at det var. Et, et, ja. det, det, måske der er også ja, noget, ja. noget krop involveret der. Ja, øhm. Så der er nogle, Ja, jeg tænker, vi kan få nogle øh, nogle sjove røverhistorier eller snakke på bordet der i hvert fald. Ja. Men øh, men jeg os starte med at, at snakke om, om det forløb. Hvad? Er? Ja, fordi at, øh, jeg fik et opkald øh, en dag fra et øh, produktionsselskab, hvor at, øh, vi skulle hjælpe en skuespiller, og han, øh, jeg mindes nu er det noget tid siden, at øh, det var ordlyden, at, at øh, der er fire uger til, at øh, han skal ligne et fangerhødsoffer. Det, ja. gang, det er garanteret det, de har Og sagt. så, og så <laughs> det, det, noget, Kan du det? Ja, ja der, der var mange spørgsmål Bare i den sætning der <laughs> men, øhm, men helt specifikt Så skulle du jo øhm, spille en rolle Hvor du skulle spille Daniel Ry I øh, Sæt og Daniel? Ja, som havde været øh, Ja, kan vi lige jo kort fortalt ja, øh, ja, Vi skulle lave Daniels historie øh, Daniel blev taget til fange Af ISIS Og øh, holdt fanget i over et år og så skulle vi ligesom for at fortælle den historie var det også vigtigt ligesom at, kunne, øhm, at jeg kunne ændre min krop til at, at ligne noget af det som, som Daniel havde været igennem. Ikke? Jo. Altså sådan fysisk. Ja. Øhm. Ja så det og det var der hele fire uger til. <laughs> ja. Ja. Øhm, så øhm, jamen, altså vi startede i hvert fald lige med at møde dig fordi at der en ting er at vi kan godt gøre nogle tynde på relativt kort tid men at du nu vejet 130 kilo fra starten af? Så, så var det nok ikke et fangehedsoffer. Du vil din til sidst, fordi at, jeg troede også, at de gjorde folk store. Så jeg, altså det, for mig var det sådan helt underligt. Hvornår blev du involveret ved i, at øh, vi vi hyrer nogen udefra til at, ligesom at gøre dig? Jamen jeg havde jo snakket tynd. med produktionen om, at vi skulle gøre et eller andet. Altså jeg skulle have hjælp mm. til at finde ud af hvad, hvad, altså, lave en kostplan og hvad gør man? Fordi jeg sagt for... til dig, at du skulle gerne blive rigtig tynd. Ja, lige præcis. Okay. Øhm, ja, så sådan, sådan startede det. Ja. Altså det er jo også sjældent en problemstilling, vi sådan støder på. Altså som du siger nu, tænker du, vi gør ligesom folk store? <laughs> vi, vi, vi gør i hvert fald ofte noget, der involverer, at de måske bygger noget muskelmasse ja. og bliver stærkere. Det er sjældent det, er den der, okay, jeg vil bare gerne være tynd, tynd. Altså ja. se udsultet ud. Ja, altså jeg skulle bare miste muskelmasse så ja. som muligt. Ja. Øh, men altså jeg havde vidst, jeg havde øh, kendt til projektet længere tid, men jeg havde også et andet engagement. Øh, så jeg var i gang med at lave en tv-serie, hvor jeg ikke bare kunne tage mig helt vildt. Nå, fordi ja, der der det skulle jo ligesom modspil, matche, der, ja. fordi vi var i gang med at optage det. Så jeg kunne sådan kun langsomt begynde ligesom at, at prøve at komme ja, lidt ned. Jeg synes, det skulle sådan. faktisk godt skyde den til så sent som muligt, for at det gik for meget ud over det andet, du havde gang i. Ja, lige præcis. Ja. Det for snakker lidt om kompleksiteten i, i, i at være skuespiller også, at det ikke kun er en rolle, man optager samtidig. Nej, det er jo det der med, at man vil gerne, øh, altså, eller jeg vil i hvert fald gerne ændre mig sådan helt kropsligt til hver eneste rolle, som ganske skulle være så forskellig som muligt, men det er meget ja. svært i forhold til at Ja, og fordi den her, den var så unik. Ja, altså, fordi der lige skulle, der skulle ske meget. Lige præcis. Fordi at hvis man øh, har set filmen og læst bogen, så, øh, så, så taber Daniel sig rigtig meget. Ja, og så havde vi... Altså, ja, ja Daniel tabte sig jo langt mere end jeg nåede at gøre i det der, ikke? Jo. Altså, øhm, det havde måske heller ikke været sådan sundhedsmæssigt forsvarligt at sådan ligge så lavt under alle nej, optagelserne. Nej, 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 overhovedet ikke. Altså, men altså, vi havde så også det problem, at vores optagelser var, øhm, vi, skulle, vi vi kunne ikke køre øh, forløbet kronologisk optaget, så vi blev ja. nødt til først at. Ja, det kommer vi også ind på, at ja, okay, det, det, ja. det var struktureret uheldigt, ja. <laughs> hvad det angår. Ja, lige præcis. Ja, fordi at ja, vi fik fire uger til at få dig til at inden dine fanger så for vi tog et møde med dig og tænkte, at vi vi kan godt få dig til at se noget udsuttet ud i hvert fald. Ved du egentlig godt, Steffen, da de tog kontakt til dig i produktionsselskabet, sagde de, hvad det var for en, altså, hvad det var for en film? Eller var det bare sådan, at jeg skal være, skal være tynd? Jeg husker ikke, om det var dem, der sagde det, eller om det var dig, der du kom her. Øhm. det kan jeg heller ikke huske. Nej. nej, så det er ikke sådan en hemmelig ting. Hvad det var. jeg elsker, at du har skrevet noget, for jeg kan ikke huske noget som helst. Ja, det er noget fint. Jeg, jeg har nogen øh, for 10. det. Det <laughs> mener det er Shakespeare? Så. Ej, du må kunne huske noget. Du har også lavet teater og sådan noget. Ja, <laughs> Ja, hvor skal vi så starte hen? Jo, så jamen, øh, Nu har vi jo heldigvis rigtig gode erfaringer med at få folk på, på scenen i fitness øh, Så vi kunne godt finde ud af at gøre folk tynde også Typisk er der en del mere muskelmasse involveret Men øh, du skulle i hvert fald bare være rigtig tynd Og når det er fire uger til at få dig til at være så tynd som muligt Så betyder det selv sagt meget lidt mad ja. så, så mig og Rune, øh, som også var ind over projektet her altså, Der var ikke så meget fokus på træningen i starten Fordi at øh, du skulle bare være tynd, du må gerne smide noget muskelmasse, du skulle egentlig ikke forsøge at vedligeholde så meget. Mm. Hvilket også var mere realistisk set i forhold til Daniel, fordi du havde ikke styrketræning, af, han lavede i virkeligheden. Så du fik en kostplan på, som jeg husker, 300 kalorier. Ja, det kan godt passe. Ja, og som, jeg, som du så også bagefter har sagt, at den fod, du ikke altid, nogle gange spiser du lidt mindre. Ja, altså så jeg har kigget på den plan, og det var jo ligesom, hvad I sagde, var forsvarligt at spise, og så tabe sig så hurtigt som muligt. Hvis man kom for meget under det, så ville det ikke være helt forsvarligt. så altså, vi vil jo anbefale, at generelt har man ikke så store vægttab men vi vil også godt kunne forsvare det, når man har talt om fire uger, så laver vi ikke noget sundhedsskade, fordi så altså, kan man spise igen ja. bagefter. Ja, klart. Og man en, en grund til, at, at vi også anbefaler, at man sjældent går på sådan nogle 1200 kalorier, kostplaner er jo også, at det ikke er holdbart, fordi det er, ligesom, det er ikke en adfærd, man kan blive ved med at vedligeholde over lang tid, og de fleste vil jo gerne have et holdbart vægttab, og det kan man sige, det var ikke en, en del af din målsætning, du skulle Nej. ikke se sådan udsult ud resten af livet, det var til en specifik rolle. Ja. Um. ja, lige præcis, så, altså, det jeg så gjorde var jo at sige, godt, det er I eksperterne, det er jeres retningslinje mm. det her, så må jeg selv tage ansvar for at tage mig endnu hurtigere. <laughs> så, så lader jeg være med at spise det, I har anbefalet, så spiser jeg mindre. Lidt og det var mindre, dumt, ja. kan man sige. Ikke? Yeah. Øhm, men jeg var... mindste, at du startede ud med at prøve at holde dig til det, og så fandt du ud af, at der var måske noget, du kunne springe lidt over. En gang ja, en gang. og så, jeg, så fik jeg sådan en underlig øh, tanke om, hver gang jeg begyndte at få ondt i maven, fordi jeg var sulten, så var jeg sådan, ja, det er godt det der, eller <laughs> sådan noget. Ikke? Og det virkede den første, altså første gang, for det skal vi jo så... Ja, det er det. Også lige Ja, fordi det kan være, at vi bare skal ind, altså lyder det så hemmeligt, men ja, det der var med det, det var, at der var jo fire uger til, at du skulle skyde de første scener her, øh, til, til, nogle scener. Og så bagefter, så fordi at Danny Røge i virkeligheden var tidligere lige gymnast, så i filmen, så skulle han også se relativt veltrænet ud. Jeg var på verdensholdet i, øh, i gymnastik, gymnastik. Så gymnastik, øh. så, så, der var også noget, der skulle filmes herfra. Så der måtte du jo gerne se lidt vedtrænet ud også. Ja, vi blev, altså problemet var, at vi blev nødt til optagmæssigt øh, optagemæssigt at Skydeoptagelsen, sådan, så vi lavede alt øh, vi lavede selv til fange og det at være holdt fanget interiør af det lavede vi i Sverige mm. øh, det optog vi først bagefter så tog vi tilbage til Danmark og så optog vi alt det der sker inden han blev taget til fange og taget gymnastiktiden og sådan, ja hele gymnastiktiden og øh, og så bagefter så tog vi til Jordan og øh, og lavede alt det øh, eksteriør fra tilfangetagelsen og under tilfangetagelsen. Så du skulle hakke ned, bygge på, sætte trænet ud, og lige hakke ned igen? Ja, hen over jul, det var. <laughs> Nå, så, så der, der vi de dele, der skulle foregå i Jordan, der skulle du ligesom, der skulle du ned igen? Ja, der skulle jeg ned igen, Shit, man. så vi havde lige, altså, så, så ja. jeg hakket jeg mig ned, og så skulle jeg jo så, så var det også et sindssygt øh, træningsforløb, hvor jeg ligesom skulle, ja. skulle pumpes op igen, kan man ja. sige, ikke? Jamen, altså jeg kan huske, at vi snakkede med en produktionsselskab, og så, hvad mener I realistisk? Vi altså kan godt øh, pinde noget, 10 kilo af ham. Nej, nej, Ikke så meget. 5-6 <går> øh, kilo er fint. Du smed 10 kilo. <går det> Men de var også glade for slutprodukter, så. Ja, ja. Men problemet var så med, med det andet, der, fordi 10 kilo det kan jo uden i en ses, når det er på fire uger. Ja. Altså fordi, at du blev også tynd i ansigtet at kigge ja, på. Ja, det må man sige. Fordi det ryger også fra kinderne. Ja. Var, der, var der noget træning involveret under ikke de fire uger uge, af processen. Nej, fordi der var du også på set helt meget du, igen. Altså du var jo med i uh, både serie og uh, den her film men det, det er jo lange dage. Det ja, altså om. det var, uh, ja, så der var, uh, der var ret meget run på i forhold til. Ja, så under de optagelser, vi lavede der i Sverige, der, der prøvede jeg også at lade være med at spise, ikke? Eller så meget. Hvor langt, hvordan er sådan en i dag? Hvordan foregår den? Det er Det bare fra morgen til aften, eller hvordan foregår det? Ja, altså der, der har man, så har man, øh, alt efter hvordan man har sat det op, så har man øh, 8 timers optagelse, eller 10 timers optagelse, eller sådan noget, og så starter man tit klokken, virkelig tidligt om morgenen, mm. og så er man i gang hele dagen, og når man så er færdig, så, øh, så, hvis, så, så går jeg hjem, og så kigger jeg på det til næste dag, så ja, jeg, laver, foregår, jeg laver ikke andet. til dagen efter? Ja, fordi ja. det så skal jeg jo være, Altså jeg har jo selvfølgelig kigget på det hele og forberedt mig, men det, det er der man sådan lige forbereder ekstra sådan noget. så jeg laver ikke andet i de perioder hvor jeg filmer så så kan jeg ikke finde ud af at være til stede og andre steder kan man sige. Nej. Altså det er virkelig er godt knap, hvis jeg er lidt isoleret, fordi det kan ikke. der er ikke knap tid til træning Ja, ja, altså der, der. Er, der er slet ikke der er heller ikke overskud til træning. Nej. Man kan ikke um og specielt ikke på en uh, mindre end 300 kalorier diæt. Altså hvordan var hvordan var hvordan var det at, have, at, have, at være at være på sæt med så lidt mad? Jamen, altså det var øh, den første omgang af det var føltes okay egentlig. Mm. Øhm, så det var, det var faktisk mere anden omgang, da vi ligesom var i Jordan, og <coughs> jeg skulle, altså, eller op til, over, hen over julen, der var jeg tage mig 10 igen. kilo på igen, og så... <laughs> ja, og jeg, jeg, kan ikke huske, hvor meget jeg fik bygget på. Du fik mere på, fordi vi skulle også få dig bygget noget muskelmasse ja, på, så ja. du tog mere end 10 kilo på igen. Og så ned igen, ikke? Ja. Og den der anden gang ned, det var svært. Altså, der er hele min krop stridtet imod, og mit hoved var ligesom, okay, det skal vi bare ikke igen, det der. Nej. Det var sjovt nok at prøve første gang, men nu, nu er det bare ikke sjovt længere. Nej. Så det var sådan en, det har jeg prøvet. Ja, men det, det, var ligesom, om jeg, jeg havde, sådan en, jeg havde sådan en eller anden muscle memory om, at sådan, nej, ikke igen, vi skal ikke. Altså, ja. det, det... Var det ikke også, nu var du ligesom, nu var du blevet buff igen, altså sådan, eller havde bygget noget muskelmasse på? Jo, jeg, altså, jeg har aldrig været buff. Så det, så det, altså, de der, jeg kan huske, til jeg kan huske til, når vi så skulle optage de der gymnastikscener, hvor jeg skulle gå og se buff ud eller sådan noget. Ikke? Hvordan jeg ligesom prøvede sådan at hive luft op i brystkassen, for at se rigtig stor ud. Og mellem hver tekst så gik jeg ud lige og hæve mig op i armene, eller lavede nogle mm. armbøjninger, eller gjorde et eller andet, som man ligesom kunne prøve at... Smart. men det var bare fordi, at når man lige er der, så hvis man lige er i et nærbillede, så skulle det se ud, som om det var... Jamen altså, man gør det så også, inden man går på scenen, så pumper man op for, ja, ligesom ja, at de får ja, en blod i musklen, fordi ja. så synes de større. Ja. Altså man hører da også rigtig meget, at det sådan er sådan en ting i Hollywood-film, sådan inden at en eller anden trænet skuespiller skal have en uh, scene eller en scene, hvor de skal have trøjen af, eller whatever, Chris ja. Hemsworth i marvel filmen ham der spiller Thor for eksempel. Mm. Altså er der sådan en helt specifik, måske tre-dages-diæt, og specifik timing af, hvor meget de drikker, og sådan noget op til, og så bare lige... Pumpe helt op, inden der er med en masse push-ups, eller stikker, eller hvad de nu laver, og sådan noget. Ja, så det er nærmest som at stå på en scene i fitness med udtømninger og det hele, yeah. for at skyde de scener. Altså, jeg, jeg så et interview med Henry Cavill, ham der har spillet uh, Superman og ja. The Witcher, og i det hele taget, han virker pisse nice. Han er sådan en rigtig nørd mm. øh, med Warhammer-figurer og sådan noget. Det er anden snak, øhm, <laughs> men hvor han snakker om... At, det kan sådan, vi også godt... Ja, det, det kan vi også vende tilbage til. Men hvor han snakker om, at, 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 at inden sådan en uh, shirt-off-scene i, uh, i The Witcher, der mener, så havde han en... Så har han tre dage inden. Jeg synes, den første dag sagde han, så drak han en liter vand. Den næste dag så en halv liter vand. Og så den sidste dag, hvor der skulle optages, og det kunne typisk være om aftenen, så drak han overhovedet ikke noget vand. Og havde ligesom sådan følelsen af, at han kunne bare... Altså, han kunne lugte vand. Ja. <laughs> sådan, så bliver man bare sindssygt tørstig. Ja. Men jeg tror også, de gør det ret ekstremt. Ja. Det her, ikke? Og især de der Marvel-filmer, det også sådan noget, altså, der sker. jeg tror, forestiller mig, der ligger håndvægte alle steder, så man lige, lige, uden for kamera frame kan sådan gribe ind og sådan, så, ja. og så løfte ja. Thor's hammer og være helt blivet, og sådan ja. Noget. Ja. ja. Men var men der også har... sådan, hvis, hvis, du skulle optage en af de der scener, hvor du skulle se rigtig udsult ud, var der så noget med sådan ikke at drikke vand op til, eller et eller andet for at... Det kørte vi faktisk ikke med. Vi havde det overvejet, om vi skulle køre udtømning på det også, men ja. vi vurderede, at det vil tage meget, for meget mentalt fokus. Ja, jeg kan øh, huske, vi snakkede dig. om det, hvor, hvor hårdt det ville være i forhold til. Og altså, så, så husker jeg vær... på at gøre det nogle gange til, når jeg vidste, okay, i morgen skal vi lave den der scene. Ja. Så, så lod jeg være. Men, men det var også bare... For en ting er, at være sulten. Det er mange bodybuildere og rapporterer om, det er værd at være det. Er... Ja. Jeg kan huske på et tidspunkt I, i Sverige, hvor jeg, jeg snakkede også meget sammen med Daniel. Og så ringer jeg til ham, og så er han lige i gang med, at han skulle han skulle mødes med en ven, og de skulle, øh, de skulle spise lasagne. Og så er han i gang med at lave den her lasagne, og vi er gang med, at, jeg er i gang med at spørge til et eller andet konkret, om, om da han var taget til fange og sådan noget ting. Og så kan jeg bare mærke, fordi jeg er så sulten. Så et andet, på et eller andet tidspunkt, så brokker jeg mig over, til ham over, at sådan, kan du ikke lade være med at snakke om lasagne hele tiden? Altså, jeg går rundt her i, i, Sverige og sulter helt vildt. Og så kom det bare sådan prompte fra ham sådan, prøv lige at lukke hånd. Jeg har været taget til fange af ISIS. Yes, det er godt du spiser bare lasagne. Her er det rigtig fedt? Ja. Altså. God, pointe. men det var også ligesom det, der lå i at lave den film for mig. Det var også det der med, hver gang, man synes, hver gang jeg tudede lidt og havde det hårdt, og synes jeg var sulten, eller et eller andet andet, det var ja. hårdt at, at lave det, så kunne jeg tænke, at... Uh, så ringte du til ham, du spillede? Nej, men så kunne jeg tænke på, at Daniel havde været der, ja. havde udsat for det i virkeligheden. Ja. Ja, så. Og der er Daniel mødte hinanden under, under set, fordi du skulle komme lidt ind på livet af ham, og hvordan hans oplevelse har været for, Ja, altså vi... Altså, er det et normalt vi, skuespil af verden, at man gør det i sådan en historie her, at man møder... Næh, men altså nu havde, nu fandtes Daniel jo, ligesom. Ja. Altså, så, så det, var jo, det var jo virkelig fantastisk for mig at kunne snakke med ham. Ja. Og, og spørge ind til, hvor, altså, hvad tænker du her, hvordan føles det her? Alle de der forskellige ting, som jeg jo ikke aner noget om. Som men, du kunne tage med Ja, fordi det er ja. en del af min research, ikke? at komme så tæt på som muligt. Så, øh, så det var vidunderligt. Og så, øh, så, så det, brug det brugte I de meget, eller hvad? Ja. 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 Og så fandt vi bare, så klikkede øh, vi bare godt sammen, så vi ses stadigvæk. Ja, I er gode venner i dag, ved jeg. Ja. Gjorde det det, jeg ved ikke, om man kan sige nemmere, eller gjorde det det mere meningsfyldt for dig på en eller anden måde, at skulle gå igennem den her hårde proces, fordi der ligesom, jeg tænker, der var måske et eller andet sådan følelse af ansvar for at fortælle et andet menneskes historie, på en eller anden måde, end hvis det var en fiktiv rolle. Ja, men helt sikkert, helt sikkert, altså, den, her, den her, film for mig var også, øhm, da vi var færdige med at leve den, og den skulle vises, så øh, når det er premiere og sådan nogle ting, så er jeg altid nervøs. Men det var jeg ikke, fordi jeg var nervøs, da Daniel skulle se den. Som, mm. Og han fik lov til at se den inden. Ikke? Så det var ligesom det, det, var det, hvor jeg tænkte, okay, hvis, hvis han er tilfreds, så er jeg ligeglad med resten. Det handler egentlig mere om, at han, at han kan se sin egen historie i den. Ikke? Mm. Så, så vi har gjort et hederligt forsøg på at, at prøve at vise det. Mm. Ja, det er selvfølgelig svært at k. Plus et år ned til en film. altså helt vildt. Det var også en udfordring. Ja. Hvordan tog Daniel det jo øvrigt? Jamen nu er han meget sød, så han tog det pænt. <laughs> altså vi snakker jo stadigvæk sammen. Ja, vi stadig vinder i dag, ja, så det er helt skidt det, du har lavet. Hvordan, det, jeg, var, det kan også være, bare, at han er meget tilgivende. Det, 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 kan være det. Hvordan var det, for, hvordan var det for dig, Steffen, det her med, nu kan man sige, at, at, Styrk, eller dengang Fisker Performance, startede jo sin sådan spæde start for var 12 år siden, nu sådan meget med fitnesskonkurrencer og sådan noget. men det har jo fyldt en meget lille del, hvis, hvis overhovedet, sådan de sidste år. Ja, så det er hvor, ikke fyldt noget de sidste 6-7 år. Så. Nej, præcis. Hvordan var det for dig ligesom at vende tilbage til den der lidt mere øh, fitness fitnesskonkurrenceagtige proces, hvor det ligesom handler om, okay, nu er der en, der skal udsultes til en, til en konkurrencedag på sin vis. Det er jeg jo lidt noget mig, jeg mig senere. meget på hjemmebane, og har ikke mm. gjort det noget tid der, så det, det, det jeg mig meget tryg ved. Mm. okay, altså, den del af arbejdet kan være meget spændende, fordi at man får jo et resultat med det samme. Som, som træner er det jo meget fedt. Mm. Ligesom at når folk går på scenen i fitness, så får man resultater, man får en placering, hvordan de placerer de i forhold til de andre, man får sådan feedback på ens arbejde. Og det gør man, jo, gør man jo, også her, fordi at der er en deadline, og så er det det, vi, altså sådan er det jo med mange af de mennesker, vi arbejder der overhovedet ikke, at jo, at de kan godt have et vægttabsmål, men der er jo ikke sådan en deadline. Det er jo ikke, fordi du skal stå klar den 13. juni kl. Mm. 16. Nej, mindre der er et bryllup eller et eller andet, ja, det og selv det. der det er det jo sådan lidt mere, jamen, hvordan får vi det her til at blive holdbart alligevel? Så jeg kan egentlig meget godt lide den proces, det, det, det giver, altså, det, der føler jeg mig meget på hjemmebane. Det synes jeg faktisk også, jeg kunne mærke, også sådan efter, når jeg har været her, at, øh, altså, du er jo også meget sådan på, at hvis jeg kommer med et eller andet projekt, og siger, hey, kan man gøre sådan her, så er det sådan, okay, ja, lad os lige, altså, så begynder det sådan, jamen, det kan vi godt, hvis vi gør sådan noget, altså, det, ja. det er ret fedt. Så twikker vi bare lige. Ja, ja, men det er også det der, ved, altså der er også noget fedt ved at komme ind her og være i trygge hænder i forhold til, og så de siger, det kan lade sig gøre, eller det kan ikke lade sig gøre, eller ja. sådan her kan vi gøre det, ikke? Og så tror jeg også, at det er også fedt, altså nu en ting at arbejde med fitness også, men så tror jeg da også, at en hver personlig træner har tænkt i sin tid, at det var jo fedt at træne nogle skuespillere. Altså, altså det er måske bare sådan en ting, at man ser det på Hollywood, mm. og at træne nogle af dem, altså at træne nogle af dem, man ser på tv, så det var jo også lidt sådan en barnedrøm, og, og at træne nogle af dem, man ser på TV og, og, og være med bagved der. Du har jo i det hele taget været med i sådan en næsten... Øh, altså Christian Bale, han er jo sådan... Stiv, øh, det ved jeg ikke, han er sådan måske det ultimative ja, det det. eksempel ja, på det, det, må det må der med se. at have så mange forskellige kropstyper. Altså, ja. Hvor så er han mega buff til Batman, og så har han sådan decideret sådan KC-fange, fange, KZ fange at se på i The Machinist, ja. og så skulle han være... Øh, og det var den ikke den var før Batman, ikke? Jo, den kom lige før, ja. så der ja. skulle han være rigtig tynd, ja. og så buffes op, og ja. så kom der en ikke så lang tid efter, hvor han skulle være, var den, der hedder American Hustle, hvor han skulle være sådan ret, ret tyk at se på, ja, og sådan, rigtig, han har ja. i hvert fald haft rigtig mange forskellige kropstyper, ja. man kan sige. Du har jo haft fra, fra helt tynd til, til buffet op igen, og så helt tynd ja, ja. igen i, i løbet af samme film. Jeg lavede en Christian 3 af Christian Bale's film, bare en, ja. fordi at... Ja. Jeg kogte det hele sammen for at spørge til. Christian, hvad ved du? <laughs> ja. Nå, han laver det der. Nå, tre film. Jamen, så laver det på én. <laughs> Christian. Ah, okay. Ja, men, hvad, du har lidt med Christian. Du var noget med, at han bare spiste et æble om dagen? Eller ja, hvad? Jamen, det var det, jeg, det var det, jeg havde fået at vide inden. Det var ligesom, der havde hørt et eller andet interview, hvor nogen havde sagt, hvordan, hvordan tager du det så meget tid med sin Jeg spiste et æble om dagen. Det var det. <laughs> I et eller andet x antal år. Ja, formentlig ikke år, men hvad hvert Nej, nej, men han er rimelig tynd i ja, film, ikke? ja. Og så ellers bare så ved jeg ikke, om han har boet i et træningscenter i et år, inden det han tror jeg. Batman. Det han tror jeg. Han, han har personlige træner tre om dagen. Altså. Han har flere. Han har, sådan, ja, ja. han har ødelagt personlige træner, tror jeg. Så han ja. er kommet nysen med. Der, der, er også hele den her sådan ubekendte faktor i... Altså specielt Hollywood-film, der ligesom er anabolisk, det er videre. Altså, hvem tager dem, hvem tager dem ikke? Øhm, hvor sådan en som The Rock for eksempel, der er nok en ret overhængende sandsynlighed for at han har fået lidt, lidt hormoner i havregrynene Ja, man, altså man kan sige, man kan jo aldrig vide det, men ja. men der det er, er nogen hvor af havregryn Ja, de er rigtig grove, man ja. bliver hvad man spiser. Ja, ja øhm, <laughs> og det er jo også det er jo også en ting, men som der er ikke rigtig er nogen der ved sådan Præcis nej, nej, i hvilket ikke. omfang, men øhm, man kan sige, det er måske problematisk i forhold til nogle af dem, der ser med og tænker, om de vil gerne se ud som The Rock eller Thor, eller nogle af de helt store. Jeg tror det. Jeg personligt tror det er langt mere udbredt, end hvad andre tror i Hollywood. Det, det, det forestiller jeg mig også, fordi der er jo et stort sådan økonomisk incitament for at det komme det. i form til sådan en rolle, hvor man skal også en Altså Tidsmæssigt har de jo heller ikke til at, Nej, det det. at nå at blive Ej, ja. så store. Og det koster tingene. jo videre lidt ingenting i, i forhold til de udgifter, der ellers er. I ja, er et andet i sådan en skide film mm. Altså det er jo, det er jo helt altså, det, Vi har også snakket om det før Så det koster jo ikke meget mere end en altså så, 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 så det er jo meget meget lille udgift Der er til det for at Men du ved, altså, nu ved jeg altså ikke så meget om det Som man kan se på min lille bitte krop Men er, er, er det ikke altså, det, er det ikke sindssygt farligt for en? Tænker jeg det er altså, alt det Potentielt deres. Ja potentielt. potentielt er det altså, Det er jo ikke um. super velundersøgt Fordi det er jo ikke så etisk at dope folk helt vidt Nej <laughs> Så Man kan ikke teste super grundigt over mange år. <laughs> Nej, selvfølgelig. Ja. Så man kan sige, det, det er, jeg, der er i hvert fald, der vil altid lige meget, hvor sikkert man gør det, og nu er det heller ikke noget, jeg er ekspert inden for, men lige meget, hvor sikkert du gør det, vil der altid være en risiko. Altså mit postulat vil, vil være, at der er ikke en, der, der, findes ikke en sikker måde at tage steroider eller Nej. Altså, Fordi hvad der andre kan stoffer være en, på. En, en, overdosis for en kan være noget, en anden ikke registrerer. Ja. Ja. Der ja. Okay. Så, så, det kan være kæmpe for. Ligesom med almindelig medicin. Der vil altid være en eller anden risiko ja. Øh, involveret. Ja. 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 Altså jeg tror det er øh, mega udbredt i Hollywood netop på grund af den den korte tidsramme der er til ting og det altså det gør jo virkelig at de kan sælge mange flere billetter, sikkert hvis de står endnu skarpere, og det er jo personlig image, altså der er jo mange flere penge på spil mm. end vi overhovedet kan forestille os, så det er jo bare så lille en del, man nemt kan tweak på og så selvfølgelig gør man det. Og det er sjovt det der med sådan fordi det kan man også se sådan historisk, at jamen, hvis man tænker tilbage på sådan mm, det ikke de første Die Hard-film for eksempel, mm. altså Bruce Willis, han ligner jo bare en ganske almindelig mand i tanktop i de film, øh, så hvis man ser på, så var der hele, altså, det var specielt Arnold, da han kom ind i, øh, i filmbranchen, altså Arnold og Stallone og sådan, altså mm. Arnold var jo en bodybuilder, der ja. blev skuespiller, mm. øhm, og man kan se stadigvæk i dag, at der er skuespillere, der decideret ligner bodybuildere. Altså The Rock og Chris Hemsworth. Og, jamen altså, yeah. sådan en som... Um altså jeg kan da huske dengang, jeg fik et chok over, at da Daniel Craig, han var blevet den nye James Bond. Ja. Yeah. Fordi man var vant til at se et andet mand ideal som James Bond, ikke? Yeah. Lige pludselig så var det... Han stod jo også ret skarpt. Ja, han stod pænt skarpt. Men, ja. altså, men det er jo så... altså Nu ved jeg ikke, hvem den, den næste er. Men, øhm, men det er nok derhen af, tænker jeg. Var det ikke noget med, at det var ham der, der spiller um, Bane altså, i Batman? Jo, altså jeg tror, det er Tom, Tom Hardy, Hardy. Tom Hardy ja. der er blevet det. Ja er han, også, og er han er også rimelig stor, kroppe. Ja. Ja. ja, han er også rimelig stor, ikke? Jo. Jeg, jeg skal lige høre, om jeg er den eneste, der har haft den her oplevelse, men jeg kan huske, at jeg så den første Spider-Man-film med Tobey Maguire. Så bliver han bitter af den der krop så får han sådan febersymptomer og sådan noget. Har I set den? Som Spider-Man jo gør. Ja, som. Ja, præcis. Superkraft. Nej, han får så nogle influenza-symptomer, og så ligger han sig i seng, øh, og så vågner han næste dag, og, øh, og han, han kan ikke se gennem sine briller længere, fordi nu har han fået supersyn. Og så går han op af sengen, og så flexer han i spejlet. Og så, så står der bare sådan et muskelmonster, synes jeg dengang. Altså, jeg, jeg troede, det var animeret, han havde så store muskler. Og det er vidderligt, vidderlig bare en helt tynd, almindelig fyr, der står og flekser ja, ja. I, i det der spejl. Det må, det må være animation, det der. Kontra, hvis man så går videre til i dag. Og så altså, sådan en som Hugh Jackman, hvis, hvis I kan huske X-Men-filmen. Ja. Der starter han også med at se sådan relativt normal ud. Og så fra film til film, som Wolverine, er han bare blevet gradvist mere og mere hugget og muskuløs. Ja. Men er det ikke altså, det, det, er det der kropsideal, der ændrer sig i forhold til, og så, altså, så er det alle, samtlige Marvel-filmer og alle de der ting, så bliver de bare større mm. og større og vildere og ja. ja. Altså. ja, det er lidt sjovt, hvornår sådan, om det vender, og om der kommer en eller anden form for nyt ideal. Ja. Jeg kom til at tænke, hvad er den her film hedder med Mark Wahlberg, hvor han spiller sammen med en anden, men hvor de er sådan nogle, der er til træner og sådan noget. Øh, Pain and Gain. Ja, Hvem tror jeg, han spiller noget. med der. Det er... Er det The Rock? Er det The Rock? Det Jeg har ikke set, jeg tror det er Mark Wahlberg og The ja, Rock. Ja, der, der står de virkelig også skarpt, altså, der er de også solide store. Ja, jeg har ikke set dem, men der er i hvert fald rigtig der, mange sådan. Der, der er i hvert fald sket meget med Mark Wahlberg i de filmkontoer, ja. de tidligere. Men hvor der sådan er blevet sat sådan meget tydelige øh, lighedstegn på en eller anden måde, mellem maskulinitet og muskelmasse. Ja. Og det, det tror jeg måske på mange måder, at det startede med, med da Arnold han kom ind i, øh, i filmbranchen. Hvordan har du det med det sådan som, som skuespiller, hvis, Altså hvis du overhovedet har en holdning til det? Øhm, altså kropsidealer eller altså fordi sådan skuespilsmæssigt <coughs> så tænker jeg mest på hvad det kunne være fedt... altså hvilken krop kunne være fed at have til en bestemt karakter eller sådan noget. Altså jeg, jeg også jeg synes jo det er ret fedt når Christian Bale han kan lave de der ting, mm. sådan det ekstreme, men også sådan en som uh, Joaquin Phoenix har også lavet nogle ret vilde kropslige ja. transformationer. Øhm, um, det han. Også bare sådan, men, men også måden at gå på, eller måden at bevæge sig og gøre ting på, og sådan noget. Altså, det, det er jo bare... Det kan jeg godt lide, fordi det er sådan en nørdestudie i, hvordan, mm. hvordan ændrer de udseende og gang og stemmeføring og sådan noget ting. Men det tager en til meget specifik rolle, mm. men, men, hvordan, hvad tænker du så om, altså for eksempel, det er jo meget tydeligt, at Arnold og The Rock, de har jo ligesom badet at okay, jeg vil se ud på en bestemt måde, for at kunne få nogle, en bestemt type ja, men, af roller. altså, de er gået i en retning, men også i sådan en brand-retning, ikke? Jo. Altså, så det er det der... Ja, fordi de bliver kastet, fordi de ser sådan ud, ikke fordi at, øh, at, de tænker, at Esben, du passer bedst til, til den her, fordi at, du kunne være en god person. Jamen, der, der kommer helt sikkert til at være nogle roller, som jeg er, ikke er buff nok til at lave, jo, ikke? Ja. Altså, og så, men, men omvendt, så kunne det også være, at hvis jeg blev super buff, så var der nogle roller, det ville være underlig at lave. Og sådan noget. Så det der med, at man skal være fleksibel som, som skuespiller, det, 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 den tanke kan jeg egentlig godt lide. Ja. Har, du, har du at have en rolle, hvor de sådan har sagt, du har enten været for buff eller for tynd til, for eksempel? Nej, altså jeg lavede en... Øh... Eller så har du nok ikke haft rollen? Altså jeg havde faktisk til de den, her, den her, øh, den tv-serie, du nævnte, agent, der kører nu, ja? der, havde, der var de i tvivl om, for de synes, jeg var så lille, så det kunne være, at jeg skulle fylde mere på skærmen, så de var i tvivl om, øh, hvorvidt jeg skulle være mere trænet, eller om jeg, skulle, øh, om jeg bare skulle være super tyk. Og det, det kunne de ikke helt blive enige om, så, så der var sådan lidt en, kan du ikke blive super stærk? Øh, og så lidt, man kan du ikke bare spise en masse hotelolavkager? Jo, men, men altså, det, det var også lidt, så skulle man finde ud af, hvad man gjorde, så blev det sådan noget. Ja, det var også sådan, Medium sådan, en, anden, og sådan en anden opgave, vi har hjulpet med. med du, vi fik at vide, at du skulle fylde mere på skærmen. Kan man sige, der har de opgraderet sig, altså, så måtte vi stadig vælge. Ja, præcis, ikke? Ja. Så, kunne jeg, så, så heldigvis kunne jeg så være med til at vælge, jeg siger, hmm, skulle jeg bare blive virkelig tyk? Eller så der der træner du hernede det. tre gange om ugen med, med en også, og så øh, i et par måneder. Jamen, er det så lang tid? Ja. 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 der fik vi faktisk et par måneder. Ja. Ikke kun fire uger. Og der, der fik du bygget en god del muskelmasse på. Det kan man ikke se i serien, altså. Nej, men vi kan men se det. Men jeg stoppede så også, altså, da vi så, vi startede, vi vi så for det. Så, kunne jeg, altså, så ja. kunne man ikke vedligeholde træning overhovedet. Altså, det var også noget, under de optagelser, så var det jo, der var man bare så meget på, så jeg tog på optagelse, filmede, så kom jeg hjem, så spiste jeg brainflex, fordi det var det, jeg havde stående. Og så, så, så kiggede jeg på tekster, kiggede på det til næste dag, og arbejdede med yeah. det, og så gik jeg kold, og så stod jeg op yeah. lort og tog afsted og gjorde det igen. det, det siger også noget om, at der er en grund til, at Rock har uh fucking Jim kørende en lastbil med sig, fordi at, øh, det skal være lige ved af, hvis man husker en chance for at kunne benytte det. Og der skal højst sandsynligt også være nogen med, som ligesom er indpisker og siger, ja. yes, jeg mm. <laughs> ved godt, du gør, ved noget at sidder Sid i den sofa nu. i den her maskine skal. Ja. i stedet for. Sid der i maskinen her. Og, og det er lidt sjovt, fordi han laver nogle gange sådan nogen. Oh, everyone can get get up at 5 a.m. and train ja. Um, hold kæft, det var en dårlig The Rock efterligning, det der. Jeg bliver aldrig skuespiller i hvert fald. Um, men, men Wow, han er sådan, det skal du ikke sige, The Rock kører meget godt, altså. Ja, det kan være, at jeg bare skulle få nogle dyr ud du altså bare se, træne noget mere. se, hvad der sker. Ja, men, men, det er sådan lidt, at... Ja, det kan alle i princippet, men det er måske også nemmere, hvis man har, det ved ikke, mange milliarder, og et gym, der ligesom rejser med en, ja. hvor end man er. Ja. Og nu også i forhold til den her agent altså, nu ved jeg jo også, nu har vi jo snakket en del om det, altså der havde du jo også en, en særlig rolle, fordi at, altså, du havde jo sindssygt meget du er meget på, at du har hovedrollen her, og du er på i alle scener. Ja. Så, så det er jo, kan sige, er det, ikke, er det ikke også lidt uden for normalt i forhold til, hvor meget man har replikker? I forhold til, er, var der mere her end i uh, Sæt Ja, der var en del mere. Ja. Det her var også, altså var jo en, en, spillefilm, og det her var en tv-serie på seks afsnit. Ja. Så, så vi havde også, jeg tror vi... vi er der kun seks afsnit? Nee, nej, undskyld, der er otte. Hold nu kæft, var ja, 8. Jeg, var sådan, jeg tror kun, jeg var halvvejs igennem nu. Nej, nej, der er otte af. Okay. Du skal se dem altså. Ja, det har jeg delt med også tænkt mig. Jeg blev bare ked af det, hvis der kun var to jeg, igen. Jeg finder ud af, om du har gjort det. Ja, du... <laughs> jamen, det, det, ind det, til, der sker, afsnit Jeg tænker, afsnit. jeg har fået bandet hele serien i løbet af den her uge. Ja. Ja, den er ægte, den er fucking sjov. Ja. Facial! <laughs> <Sådan>. <laughs> det er så sjovt. Ja. Hvor kom vi fra? Ja, altså, vi, flyvede øh, vi, vi flyver lidt omkring, altså, så vi, vi samler lige op. Altså, så du kortet ned, Fik skudt nogle scener, så byggede vi på igen, hvor du vi lige havde en øh, fire til seks uger, mindes jeg, hvor vi øh, skulle bygge det op igen. Mm. Og så hakker du ned igen hen over julen. Øhm, og julen var ikke et anbefalesværdigt det tidspunkt. Nej, jeg tror, altså jeg, jeg, jeg savnede virkelig julemad. Jeg tror også, min mor var sådan, mor, hvorfor? Altså... Ikke noget med så der, var, der, var du bare med. det her med røvhullet fra styrk. Ja, det er Steffen. Okay. Ja, men det var ikke. Uh, det var, jeg, jeg tror, jeg, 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 tror, jeg gav produktionens skyld, når jeg ikke dig ja. Men Jamen det er også fint. Det var også <sød> dem der hyrede dig, så det var, det var bedre. Men altså så får det også. Altså, det er jo hele tiden, det er så fucked up det der, det jeg laver, fordi så altså, den der ting om for eksempel en agent ringer oh, ja. søndag aften og siger, vi har, øh, vi har, der er landet den her, det øh, her self-tape, en casting til dig, hvor du skal lave et øh, en video af de her scener fra den her tv-serie, som du så sender ind, og så skal vi se, om du, om du kan få rollen og sådan noget. Og det er sådan en gladiator-serie, så du skal helst ligne <laughs> sådan en kæmpe gladiator-ting. Og det skal simpelthen, øh, de, de skal have det på onsdag. Så du har fra nu til på onsdag. Kan du, hvor bof kan du være til det? <laughs> de ringer lørdag. Nej, søndag aften. <laughs> Okay. De er ude i god tid ja. men det er jo det der er sådan hva? Nej altså nu på onsdag Onsdag skal jeg, Nå fordi... altså kun 10 kilo musikmasse Okay Nå ikke her nu Ja Shit. Jamen hvad så Kunne du lave noget Pump up eller et eller andet Inden der skulle Dræk Jeg vil eller. sige det sådan her Jeg har ikke hørt noget Fra den produktion De Nej De ringede aldrig tilbage <laughs> Var det var det til noget dansk Eller sådan en international Nej, det serie det eller, noget, det eller det var til noget udenlandsk Dansk gladiator serie Nej det var til noget Det kunne være Til noget udenlandsk Ja ja, så lige for at vende tilbage til det her med, at, at, at filmproduktionen ja, så filmproduktion i Danmark, det her med, at, at nu nævnt, jeg kan huske, at det vi snakkede i telefonen den anden dag, at, at så nede på Fyn, der har man så lavet et gym tæt på et hvor man jamen, optager det var til film. En, jamen det var til en, det var til, øh, en film, der blev, lavet, der, blev optaget ret mange film på Fyn. Ja. Og så var det til en af de film, havde de ligesom, øh, fordi hele øh, produktionen skulle bo et sted, og så, så har de ligesom fået arrangeret, at de fik også noget træningsudstyr dernede, ja. og lavede sådan en lille gym, så de ikke skulle derfra, og sådan noget, så når man kom hjem senere om aftenen. Og det, det er tydeligvis meget nødvendigt i den branche, at det er lige ved siden af for, for det vedligehold. Og jeg ved også, at vi har prøvet sådan, at om så har du lige en TX på hotelværelset eller okay. sådan noget, og det har, har du fået gjort en gang med, men det er svært at holde ved lige. Ja, altså under, det har ikke, ja, for mig har det i hvert fald ikke været, ja, det har ikke været noget, jeg har kunne holde ved lige i det. Så, så, når jeg så har optaget, så har jeg cirka holdt mig der, hvor jeg var. Mm. I det. Og det skal man så også, fordi man optager, det er, så man skal det skal ikke svinge for meget. er også, okay. Men, men, det var virkelig, der tror jeg egentlig mere, det var, at der var så meget pres på arbejdswise, at man ikke uh, tog noget på, eller sådan noget. Ikke? Altså, det, at man ligesom prøver Ja. Yeah. Hvornår var det, at det her hjemmehjem på, på Fyn, det blev installeret? Det kan jeg ikke huske, det var bare for noget, jeg så på et tidspunkt. Det okay. var på Fyn, der så har set, om det havde de fået lavet til en anden film. sådan ja. Ja. det er jo meget smart, at det er lige ved siden af. Ja. ja, det, er, ja. det, er, svært. Altså, det er jo klart, at hvis man er 8-10 timer under optagelse, så er man helt kogt. Altså, så skal man ikke lige til at tage hen til det nærmeste fitnesscenter osv. Og jeg har en, en hvad hedder det, en kollega, en, en fantastisk sej steadicam fotograf som, altså der skal man også, Steadicam, det er sådan en, ligesom sådan en, du har sådan en, en, en øh, arm, siddende fast på dig, med, som du holder kameraet på, så du kan ligesom løbe med kameraet, så er det stadigvæk stabiliseret, og sådan noget. så ah. du kan flytte dig ret fedt. Men det kræver også en virkelig... Altså det kræver en ret god fysik og en sindssyg balance og sådan noget. Mm. Og han var også... Altså, han kaldte vi også Hulk, fordi han tog... Altså, når vi var færdige med optagelser, han havde virkelig... Man bruger virkelig nogle kræfter med sådan et steady mm. ja. så, så tog han i fitnesscenteret Stark. lidt derfra og lige kørt halvanden time eller sådan noget i det hver dag det var også bare sådan... Det Ovenpå sådan, på en hård arbejdsdag. Ovenpå en hård arbejdsdag. Jeg var helt færdig, jeg kunne ikke ja. løfte en kaffekop. Altså. Og han havde været i gang med det der steadicam hele dagen. Det var vildt. Han ja, var vildt. der, har der været egentlig også mad og sådan noget på sæt. Jeg forestiller mig, at der er sådan noget snacks, og sådan, man hele tiden bliver, sådan, udsat jo. for, hvor jeg tænker, at det må også være en del af... Ja. Jamen det er også forskelligt. Så er der nogle, nogle filmsæt, så er det sunde snacks, og nogle er det ikke sunde snacks. Og er filmer sådan? Altså på, på begge slags sæt. Ja, klart. <laughs> er filmer, er det sådan generelt lækkert? Er der, sådan, er der gode ting? Det er meget forskelligt, det kommer på, hvad for en catering de har fået, og hvor oh, man er. Ja, ja. var. var det lækkert under, ser du, mandagen. Nej, der var det lækkert, uanset hvad. Fordi jamen, du det fandt jeg aldrig ud af, fordi jeg <laughs> ikke vise noget af det. Så jeg det lækkert ud? Nej, men jeg kan huske, at vi... Der var, øh, jeg kan huske, at... Hvor oh, filmen var det? Jeg lavede en produktion, hvor, øh, hvor jeg gerne ville have... Jo, det var i Ungarn. Jeg filmede noget i Ungarn. Og så, øh, så inden, så blev vi spurgt, ligesom om vi var vegetar, eller hvordan noget Og jeg var sådan, det, ja, det kører jeg. Og så lige inden vi, vi tog til Ungarn og skulle optage, så tænkte jeg, jeg er ikke helt sikker på, at vegetarmad er sådan super lækkert i Ungarn. <laughs> ja, fordi hvorfor sagde du vegetarmad? For du er ikke vegetar. Nej, men det, så, det ville jeg gerne... Øh, altså, jeg, ville gerne, jeg havde egentlig sådan en ting, at jeg ville gerne... Øh, gøre det noget mere, så derfor så tænker jeg, at det var smart at være vegetar på sæt i forhold til. Og sådan men, sig det er også en måde at sige, altså i hvert fald for, for gjort, at man får en masse Grøntil. Ja, lige præcis. Så, så mm. det var det var egentlig, fordi så tænker det er totalt smart. Så hvis det er det, så så kører jeg det ind, og det vil være lækkert. Ja. Men så nåede jeg lige at ændre min beslutning. Og det tror jeg lige i den situation var det godt, fordi dem der havde valgt at være vegetar på den produktion. For de bare ris? <laughs> Nej, de, jeg tror de fik sådan en meget tør halv aubergine til deling hver dag det var der bare ikke, det var ikke noget der var det var noget øh, lækker vegetarmad, var ikke kommet til Ungarn på det tidspunkt. Så, øh, så, det var helt vildt sødt for dem. <laughs> hvordan, hvordan ser dit træningsliv egentlig ud sådan i dag? Øh, ja, ja. Altså, det varierer jo helt vildt. Jeg ved, en, du har en, en god periode lige nu, du er nede et par gange om ugen. En gang imellem, så ja, er Steffen de, her han to får lige sådan ure, et... Sted, altså, han får et billede af dig og papfiguren. Jamen det er fordi, der står her, det kan, vi det kan vi godt afsløre, der står en stor, flot papfigur af dig, <laughs> Steffen, på her. Den kender kernelytteren godt. Ja. Og, øh, og den, øh, så, så ligesom fordi, at Steffen han er sådan min indpisker, der engang mellem, når jeg ikke har været her i et stykke tid, fordi jeg laver alt muligt andet, eller ikke kan tage mig sammen, så kommer der sådan en, øh, så kommer der en besked fra Steffen. Ja, så kommer der lige en sms, sådan, hey hvad så, gør det for dig, eller ses vi hernede, eller, vi hernede? eller et eller andet. Ikke? rammer ja, altid, når du har mest dårlig samvittighed. Ja, og det passer, det passer genialt, fordi så kommer jeg jo faktisk herned, og så, øh, så tager jeg altid lige et billede af mig og den der papfigur, og sender til ham, så kan han tage, jeg se, ja. Ja. Træner du nogensinde sådan i det ikke, sådan en kommersiel træningscenter eller sådan noget? Ja, altså jeg kunne bare forestille mig sådan, fordi øh, altså en gang imellem, nu er Steffen og jeg er jo ret kendte, så lige en gang imellem, så tækker der lige sådan en besked ind på Instagram om sådan, hey, jeg så dig på lossepladsen, eller sådan et eller andet <laughs> mærkeligt. og jeg, jeg forestiller mig, at det kunne du nok opleve i og så sådan så finder jeg ud af det er fra den anden. Altså det er jeg ja, tror, altså, sender det, til Steffen, hinanden, anden. Ja, og siger, ja. du også lige... I affald, så jeg så yes. <laughs> Jeg kunne forestille mig, at det, det skete i sådan øh, uendelig meget større grad for dig, altså at blive genkendt hele tiden. Er der måske en my mere, der ved, hvem du Eller... er, der kender Nikolaj? En my, altså. Ja, det skal man ikke. Øh... <laughs> det ved jeg. jeg ved jo ikke, hvor mange gange du bliver passet op af folk, der gerne vil øh, træne med dig. Ikke, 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 ikke så skidt ofte. Nej. Altså, jeg har, altså... jeg, jeg, jeg kan... kunne forestille mig, at det sker rigtig ofte for dig. En af grundene til, at jeg, at jeg er her, er også fordi, at jeg kan få lov til at tulle rundt selv. Altså, ja. Og det ikke er ikke det der. Jeg har det, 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 er ret svært at være i, i et almindeligt træningscenter. Ja. Uden at, at, og det er jo super dejligt, og sådan noget, men, men når man står der og er, for det første, som jeg er virkelig dårlig til, alle de her maskiner og sådan noget, mm. og står og synes, man ligner lort, mens man gør det. Og der så kommer nogen, så er hey, så? Så bare sådan syv gange større end en. Skal vi, ikke, uh, skulle vi ikke træne sammen på et tidspunkt? Det kunne være vildt fedt. <laughs> og så man sådan, jo, men jeg tror ikke, jeg kan løfte noget af det, du kan. Eller sådan. Ja. Og det gør ikke noget, man. Det bliver skide godt. Men det, det er også sindssygt. bare mange forstyrrelser, kunne jeg forestille mig, hvis du folk lige vil slade uh, af Også fordi, jeg kunne forestille mig, at mange kommer også og siger søde ting, og du jo, jo, færdigt, folk der folk ting. er jo, helt sikkert. i den her ting, men det er jo stadigvæk noget, der lige... forstyrrer uh, din privattid. Ja, men altså, det er også det, så, så prøver jeg også... at koncentrere mig om at træne, når jeg så skal ja. træne. Og så, så, er det jo også, i, fordi jeg er så dårlig til det, så er det jo i perioder, at jeg ligesom får det gjort. Men jeg prøver at holde sådan en, en vis kadence, så, så jeg ikke falder fuldstændig fra hinanden. Eller mm. sådan. Så det er ikke fordi, der er sådan en enorm sådan, træningsglæde i sig selv, det er lidt mere for ja. det kroppen. <laughs> jeg altså, det kan jo godt være ærlig omkring, som jeg hedder jeg hader at træne. Ja. Og jeg har aldrig gjort det. Så det er altså, jeg går til svømning engang. gang. Gælder det ad sport, eller er det øh, øhm, nej, du jeg, jeg, styrketræning? jeg, kunne faktisk godt lide at, at svømme. Det ja. gjorde det. Og så, ej, så, var jeg også så, altså, så lavede jeg sådan noget ved at gamle rollespiller. Så jeg lavede sådan yeah. noget viking reenactment en gang. Oh, nu er dig på. Ja, ja, ja. Jeg, for, jeg, for så så sådan tabletop og live? Eller? Ja, ja. Mest tabletop. Ja, okay. Det har jeg har øhm, også gjort begge dele. Men, men så, lavede jeg, så, så var der nogen, der hævde mig med til, til sådan noget viking reenactment. Så ja. de lavede på Moskov, hvor de tævede hinanden med rigtig våben. Og det, var, og det synes og jeg det var fedt. Ja, ja. Så det gjorde jeg i seks år og det var altså der der får man jo også noget træning så man. Det var ligesom at gå til kampsport eller sådan noget, så mødtes man to gange om ugen. Og det var sådan. også casting til Gladiator der. Ja, så det var nok, <laughs> det, det var nok der de skulle have haft ringet. <laughs> ja. Det er vildt Og, og lige en anden sjov historie, det er at øh, vi har lavet øh, så har vi lavet det her um, træning og så videre op til øh, sæt du morgen, Daniel, og så tror jeg der går et halvt over eller sådan noget, så skriver Daniel Ryge jo faktisk Nej. Det er tilfældigt, uden at have snakket med dig er noget, at, at han vil gerne i gang med noget træning og så videre. Og så har jeg ham til opstartsmøde. Så er du også forbi at træne, og så er det bare sådan, I kender hinanden, og det vidste vi overhovedet ikke der. Nej, og så står nej, I lige nej, pludselig der og snakker, at det er sjovt det der med, at jeg har trænet en, der skal lige Danne ryge, og nu står Danne Ryge der og kommer for at træne, fordi han er <laughs> Det fede er jo Daniel, så er så faktisk en del større end mig, og mere brede skuldre og alt muligt. Ikke? Og han har jo også bare et liv i, hvad hedder det, i gymnastik, så han har bare altid været ja, ja. veltrænet. det vil altså sindssygt godt. Men det ja. er jo sådan overdrevet overdrevet meta, at du har trænet Esben for at komme til at ligne Daniel, ja. der så kommer ind ad døren for at blive trænet af dig. Ja. Altså. Og for at komme til at ligne The Rock. Ja, altså. ja. <laughs> lige præcis. <laughs> yeah. ja. The plot thickens. Ja, at, uh, at, uh, det, det var det var helt random, men uh, ja. funny story. <laughs> ja. Apropos sådan uh, funny stories, jeg kan bare tage at tænke på det, men... Um, det der med, som du siger, det er nok undervurderet, hvor mange der egentlig bruger steroider i Hollywood. Ja. Det tror jeg også er rigtig meget tilfældet, specielt når man ser noget af det træning, som mange af hollywood stjernerne laver. Altså, der, der bliver nogle gange delt sådan videoer på YouTube af forskellige stjerner, der er trænet op til en eller anden, rolle, og noget af det, de laver, meget af det, de laver, hvis det, de rent faktisk viser på videoerne, at det er den træning, de har lavet, er altså, virkelig dårlig træning. Mm som i ting, der bare overhovedet ikke giver mening. Ja. Øhm, der ligger sådan altså i forhold til de muskler, man bygger op? I, for, eller i, forhold, til i forhold til at, ja. at bygge muskelmasse øh, primært, fordi for, for mange af dem handler det om at ja, se ud på en bestemt måde. Og, íhm, og også det i forhold til at opnå det på kortest mulig tid, og ja. man tænker, at det kan man godt gøre bedre, ja. Ja, end den øvelse der og ja. udført på en anden måde. Der, der ligger sådan nogle, nogle ret sjove videoer egentlig ja. af ham her, Mike Estretel. Jeg ved ikke, om du har set nogle af dem, stef. ved hvem han er i hvert ja, fald. Ja, han, øh, han er sådan en enten kan man Lige til at sige, enten kan man lide ham, eller også kan man ikke. Det ved jeg egentlig ikke, fordi jeg er nok lidt på midten. Egentlig. Men han, han, øh, han laver også nogle videoer, hvor han gennemgår øh, Hollywood-stjerners øh, træninger op til en eller anden rolle. Ja, og, og nogle af dem er, er ret sjove. Der ligger blandt andet en med, med ham, der hedder Michael B. Jordan. Øh, der, har, der spiller han i de her Creed-film. Der i er jo ikke ret fede, synes jeg. Øh, men hvor han, øh, hvor han laver en, en, en træning i, ja, på sit private sådan en kæmpe grund med pool og virkelig lækkert i et eller andet sted omkring Hollywood eller sådan noget. Hvor han, og så står han og laver Dumble Rose med sådan 10 kilo og siger, at, at det her det er sådan noget, han har lært fra, Na fra Navy Seals, for ligesom at, altså fordi han har trænet sammen med nogle Navy Seals og ligesom at komme i samme sådan mentalitet og sådan, yeah. hvor Mike Eshwitz sådan, du bliver fandme, du får ikke mentalitet som Navy Seal er at stå og lave 10 kilo Dumble Rose ved siden af din pool. Og det Ej. har jo heller aldrig været noget, der har været nødvendigt for en, altså for en rolle i en film. Ej. Da vi kan, vi kan smide, du kilo til Rose, det kommer de fleste hurtigere på i hvert fald. Ja, vi, vi kan smide det et, et uh, link ind til den i show notes. Der er nogle, der er nogen okay sjove gennemgange der. Øh, jeg kom lige til at tænke på et, når vi lige glemte i under optagelsen til Sæt og Måndagen. En ting er, at du selvfølgelig bliver hakket ned, og sådan noget, men der er jo også noget med noget make og sådan noget, hvor man lige kan gøre noget ekstra. Åh, oh, jeg tror, den her make-up reddede øh, mig rimelig meget i det hele taget. Altså. altså ja, virkelig. Så du smed virkelig... Slet er 10 kilo, så kan man sige. Det kan man ikke tage fra dig. Altså, det, du, du var tynd der, men man kan jo... Altså, og vi, havde, vi, havde, også... Altså, og hyret en eller anden specialist ind? til det. nej, men vi havde en verdensklasse dygtig øh, øh, make-up på, på den film. Så de, de, var, de var virkelig, virkelig dygtige til... Lige, lige altså, de havde studeret det der helt vildt og fundet ja. ud af. Så det var også noget med at lægge, Man kunne lægge skygger ved kravebenet for eksempel, og mm. gøre alt muligt sager, hvis man lavede den her billede. Ja, med det rigtige lys på. Ja, lige og, præcis. Og, øh, jeg skulle også være forholdsvis forslået og alt muligt sager. Det hjalp jeg også en del. Ja, og så kan man, altså man, man kan jo alt muligt med make-up, der kan lave ja. røde kindben og alt muligt. Ja. Ja. Bare ah, fordi vi ah, snakker om det der med at se ud på en bestemt måde til film, fordi at man bruger jo også make-up, og det gør man mm. også på at og øh, lave sexpack på folk og sådan noget, og det skal man jo også lige huske på. Det gør de jo også meget i 300 film. I, I, den er det rigtig tydeligt, at der er, det er det måske ikke, hvis man sådan, du ved, bare sidder og ser den, men Nej. hvis man sådan er vant til at kigge på muskler, hvordan de sådan, ja. hvordan de ser ud, der kan man godt, der, der er rigtig mange sådan make up Apps jeg tror også, film. de, fik, altså de fik så ret meget i post på de der vilde film. Ikke? Der har de ja. også et budget til det, så de kan gå ind og sige, okay, men vi skal lige... Altså, nu noget. reducere lige her, gør det her. Og ja, ja, ja. Det tror jeg rigtig meget. Det. Ja. Uden at vide det særlig meget, altså. Jeg ved heller ikke, om The Rock, han tager noget, af ikke Det, er ikke, det kan også være, at ja, han bare har verdens vanvittigste gener og, øh, og lidt til. Men, øh, men der er da i hvert fald en, en god chance for, at, øh, at flere af dem har gjort det. Også fordi man ved, at altså sådan en som Arnold og Sylvester Sloan har også været helt åben om begge to, at, at, det ligesom har været en del af, ja, af deres han er, han er i hvert fald i den størrelsesorden også. Altså, ud fra min viden, så tror jeg ikke, man kan opnå den størrelse naturligt i hvert fald. Det er i hvert fald, det er i hvert fald ikke den, den vej, så den sandsynlighed peger mod. Men okay, det var sige. lidt sjovt dengang, at der var en dansker med i uh, fasten af Føres, Kim Kold, der kom ind fra sidelinjen, og så var større end The Rock, og smidte rundt med The Rock, hvor amerikanerne og bare var, what the fuck, der er en, der smider rundt med The Rock, og han er jo bare the huge guy herovre. Det kan jeg huske, det var det, det, var det der blev sagt, da jeg skulle lave agent. Nikolaj Likos ringer og sagde, vi vil gerne have det større. Og okay, hvor, hvordan stor, eller hvor større? Sagde han, kender du Kim Kold? Så sagde han det? Ja. Nej. Så sagde han, Nej. ikke uh, lige. Find et billede af ham, og så gå i gang. Okay. Okay. Altså det er en, der smider rundt med det rock i filmen. <laughs> ja, fucking stor. Det fandt jeg jo så ud af. Ja. Det var bare sige, det var også rum, med af en anden film. Det, det er endnu videre forhold. Nej. Han, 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 han er jo nordisk mester i bodybuilding. Jeg var med på den tur, hvor han blev nordisk mester i bodybuilding. Nå. Kim Kold. Så han er stor. Jeg husker til... Jeg det. ved ikke, jeg synes ikke umiddelbart, at den fysik ville sådan passe ind i din rolle igen <laughs> på en eller anden måde. <laughs> nej, jeg tror også bare, øh, at Nicolaj ville øh, være lidt ekstrem. Eller ja, sådan. Ikke? ja. Han, øh, jeg husker til, til indvejning til det DM, han også var til Nordisk Messerskab i, hvor den vægt, man stiller sig op på, ligesom ser altså, Kim Kod var det, der hedder, plus 100 kilo bodybuilding klassen. Så man skal for god orden skyd stedet sig op på vægten, fordi at man skal lige se, er du i plus 100, eller skal du i minus 100? Er mm. Alle griner lidt, fordi selvfølgelig er at han i plus 100 men den her vægt, den ser bare klonk, fordi den mål er kun til 130, og der gik den altså på. Oh, for <laughs> så han har jo altså vejet på scenen plus 130, hacket. <laughs> så kan man snakke om, når han så ikke er helt han så vejer han er en huge guy. Han er, han er også relativt høj, sådan en bodybuilder. Han er, han er, altså, han er bare han stor at se på. En 185 eller sådan sådan. Altså. Ja, okay, ja. Så er kæmpestor. Der er jo også der er jo også den gode Asbjørn Ries. Der er, er nogle af der har set den 13. Kriger. <laughs> for lang tid, Arh, den, den, er, den er vild. Den, er, den er, god, og det er sådan, de, de spiller jo vikinger deri. i um, eller den handler om vikinger, hvor Antonio Banderas, han så er en, en araber, hedder du så i den film, um, der ligesom skal, skal med de der vikinger nord på. Uh, og først så taler de, så taler de deres, uh, ja, deres, deres, indfødte sprog, altså dansk og norsk og sådan noget, for at, vise, at han ikke kan forstå det. Um, og, øh, og, så senere hen, så lærer han så at forstå deres sprog, og så begynder de så at snakke engelsk for ligesom at vise, at, at nu forstår de hinanden. Og fra det tidspunkt, der, der, snakker Asbjørn Ries bare ikke. han altså, jeg mener slet ikke, han har nogen <laughs> de, har ikke op, ja. derefter. Men han har en legendarisk replik inden da, øhm, hvor Antonio Banderas, han kommer gående med sin, med sin lille sådan, øh, araberhest, Um, som jo er mere, mindre end de der store heste, som vikingerne de rider rundt på. Og så Asbjørn, han siger, kun en araber vil tage en hund med i krig. <laughs> Legendary film. Den, den kan jeg ikke ses nok gange. Det, tager tror jeg faktisk ikke, jeg har set det der. Nej, den er god. <laughs> det var et tidsspring. Um... Det, det, gør ikke noget. Men jeg tror, vi er, jeg tror også, at vi er igennem er mine noter til, til processen her. Så de har fået et der skuespil ind, kigge i, hvordan det er at være mm. skuespiller op til de her roller her, som jo øh, på mange måder er sindssygt svært, kan jeg forestille mig. Ja, det er sindssygt spændende. Også det. Det er bare fedt at lov at lave de der forskellige ting. Hvad er sådan, nu, nu, har du jo ligesom været igennem den her sådan, proces med sådan at skulle ændre rigtig meget sådan, øh, kropstype i forhold til en rolle. Mm. Er det noget, du kunne, kunne tænke dig at gøre igen? Eller sådan ja. endnu mere, altså er, er der nogen, der har sådan en, en altså drøm om sådan du ved at blive sådan øh, du ved den der sådan at, at komme ind i hele det der hollywood nåde hvor man virkelig skal se ud på en bestemt måde ikke at jeg faktisk ved om det er sådan. Altså det ved jeg jeg, jeg har en øh, en kollega som øh, i en ret tidlig alder tog til, øh, tog til LA og øh, havde fået en rolle i en øh, i en serie og sådan noget. Øh, og det var super fedt, og så tog han derover og boede. Og så kan jeg huske, at han fortalte, at ham da han så kom hjem igen, eller han kom hjem, fordi at noget af det var bare så stressende, fordi der var, der var en, af de, en af de ting, der var fedt ved ham, var, at han var anderledes end de andre. Eller sådan, ikke? Så han havde fået den her rolle, og det gik skidt godt, og han blev rost rigtig meget. Men så begyndte han, når han kiggede rundt, så begyndte han at prøve at være ligesom alle de andre, eller at se ud ligesom alle de andre, fordi de gjorde det samme. Mm. Og sådan noget. Så, du ved, så han gik vildt meget op i sin kost og sin træning og, og gik til alle mulige castings og sådan noget. Lige på, så begyndte han ikke at få de der castings længere, fordi det ligesom var. Han var ikke unik mere, eller Nej, hvad? han lignede alle de andre. Okay. Altså, han talte som alle de andre, han lignede. Alle de andre, det var de, de samme muskler, de havde trænet, og, og den samme kost, de kørte og sådan noget. Ikke? Ja. Så der var et eller andet, ja, altså, jeg tror på det der diversitet i det der vigtige. Ja. Og så mm. tror jeg, altså, for mig handler det jo om, hvad er det for en rolle, man skal portrættere og Hvordan kan man komme tættest på? på det. Og det synes jeg er langt sjovere end at prøve at lægge sig en eller anden bane og sige, at jeg skal kun lave... Og det er også bare fordi, jeg personligt synes, det er kedeligt, hvis jeg kun skulle lave den her type film. Mm. Ja, eller så, så, så du ikke vælger, at jeg, jeg er fordi altså, det, det, er altså, det er jo... Og fred med det, hvis folk synes, det er fedt. Men det der med at være et brand på den måde, mm. det, det, det kan jeg ikke helt se mig selv som. Nej. Og det synes jeg ikke er det spændende ved det, jeg laver i hvert fald. Nu ved jeg også, hvad er nu, din yndlingsskuespiller hedder? Daniel Day-Lewis. Ja. ja, han er jo også oh. meget den type, du beskriver, der sætter sig meget ind i en rolle, og så lever den ja. rolle. Ja. Hvad er og det er, men... er sådan en som Joaquin Phoenix også, altså det ja. er også, og han kan jo stadigvæk få lov til at lave totalt forskellige ting. Ikke? Jamen så er det jo for rollen skyld, ikke? Jo, ja, lige ja. præcis, men det synes jeg også er det, der fedt. Jeg kan huske, jeg så en øh, jeg så en øh, en øh, filmudgave af Macbeth med Michael Fassbender på et tidspunkt. Mm. Øh, som var den var super fed og sådan noget, men øh, lige på det tidspunkt havde han lavet x men tror jeg eller et eller andet, og så ser man ham på et tidspunkt komme op af en sø i bare overkrop, og det så vildt flot ud og sådan noget, men jeg kunne jo bare se at han var trænet til at lave X-man mm. og ikke til og ikke til ikke at ikke være til. en eller anden fyr, der har løbet øh, rundt i et eller andet højland i mange år eller sådan Altså, du ved hans hans hele hans ja. kropsopbygning var jeg har, st jeg har stået i et træningscenter, jeg har ja, ikke... Det passede ikke ind i Nej, nej scene, og der. lige, lige der, der fik det mig sådan ud af den der forestilling, at man, oh, men nu havde jeg levet mig ind i, hvad hedder det, i historien, og var sådan helt med, og sådan noget. Ja. Så, så kommer der sådan en Marvel-figur op, og så tænker jeg, vent lige lidt. Ja. Altså sådan noget kan jeg, det, men det er jo bare fordi, jeg er en nørd, så jeg kan, det kan irritere mig. Ja, du spotter sådan noget, ja. Jo, men det er jo også svært, hvis han så lige har lavet en anden produktion, og så det skal lave den her, og sådan noget, så er det er jo virkelig... Ja, det kan være, at de har lagt nærmest oven i hinanden, det ved man jo ikke nej, det skal du det spørge? Jeg, jeg, skulle bare høre om, hvad, hvad er din yndlingsfilm med Daniel Day-Lewis? Det er There Will Be Blood. Den er ja. Den sidste Mohikaner, det er fandme også en god film. Jamen, altså alle hans film er gode. Sådan de sidste 11 minutter, hvor den der, der kommer bare musikken, og så slås han med ham der, den onde indianer. Det er den vildeste scene. Det er så ikke ham, der slås med ham, det er hans, ham, der har opfostret Daniel Day-Lewis i den film, tror jeg. jeg og det er sådan en kampscene, den er over på 5 sekunder, fordi ham der er den gamle indianer, han har, og, og han har sådan en vildt speciel sådan tomahawk-agtig øh, kølle-ting. Han, øh, den, er, den er også fucking fed. Vi tog vi går efter meget forskellige film, ikke? Det er ret fedt. Nej, altså... der <laughs> <laughs> Be Blood blot er også sindssygt fed, men altså... Øh, den sidste morikaner, der er bare soundtracket og det hele det. Mm -hmm. mm. Han er jo ikke fed mere, hvad? Altså, det har han jo sagt, at han... Øh, at han ikke skal stå foran kamera mere. Okay. Men, og det, jamen, det, det, holder han sikkert også, men så kan det jo være, at han skal være bagved et, Ja, kristen, det er, nej? klart. det er klart. Han er nok ikke helt færdig, men han er jo også sådan, at han er bare vild. Mm. Han er bare vild. Så siger han, nu gider jeg ikke lave film med, nu tager jeg til Italien og lærer at håndsyge sko. <laughs> Ind til, hvad hedder det, Martin Scorsese, og øh, ja, ja. det kan jeg prøve og sige, ah, please, kom nu over og lave gangster vi <laughs> <of> York. Hvor, <laughs> ja. hvor er du hen. Ja, jeg sidder lige i Italien, men okay. Ja. Også en vanvittig film. Også en vanvittig film. Kan du, det er lige et sidste spørgsmål fra min side. kan du sige noget om, hvad, hvad, er der et nyt projekt i Pipeline for dig, at du kan sige noget omkring det? Ud du nu er du i agent lige nu, er der... Ja, og så har jeg lavet en, så har jeg lavet en tv-serie, der kommer næste år, tror jeg. en, hvad hedder det, Thomas Winterberg-serie. Ja. Så det er, det er noget helt andet. Ja. Ved vi noget om, hvad den hedder, eller... Øh, du sige det? Jamen, jeg tror, den har en, en arbejdstil, der hedder Familier som vores, ja. Men, øh, men mere kan jeg ikke rigtig sige. Nej. Og så har jeg måske, så, så nu skal jeg lave noget self-tape igen igen igen, lige om lidt, til ja. et eller andet, og så ser vi, om der sker noget ved det. Spændende. Så jeg regner med, at jeg, jeg kommer så de, på et eller andet tidspunkt og siger, prøv at <coughs> jeg tænker på, øh, Brad Petty Fight Club, kan vi nå det til på torsdag? <laughs> så. Ja. ja. Han blev også bare virkelig hype for at være virkelig buff i den, og det øh, er jo ikke mega buff. Ej, der er han mere sådan, rigtig lavt nede, fedt procent. Ja, der ja. er ja, lidt ja. muskelmasse, men så, sådan vil du godt kunne komme til at se ud på... Øh, på til på torsdag. Ikke til på torsdag, men <laughs> inden for en øh, en realistisk højre, <laughs> sådan fredag. Fredag måske, fredag eftermiddag. Lige inden man skal i byen, det er også perfekt. Ja, ja. ja kunne det jeg bedre. på bedre. Hold da op, vi har også snakket i næsten en time. Sådan. Det, det går godt. hurtigt. Det må man sige tusind tak for din tid, Esben. Det var så lidt, at der er der andet, I gerne vil vide. <laughs> vi kan ikke rigtig fortælle om noget som helst. Nej, men vi har, jeg synes, vi har spurgt rigtigt, og du har fortalt uh, alt det, vi har spurgt om. Vi er kommet vidt omkring. Ja. Har du noget sådan på falderæbet, du uh, gerne vil ud med? Lad være med at tage os det ud. Kan man sige det? Det, det, må, kan man, jeg, det må, man, ikke, rigtig så gerne med det. i træningsteam. Men altså ellers, vi, vi plejer jo tit at spørge, hvor kan man føde dig hen, men... Uh, man kan ikke føde dig så mange steder. Eller? Nej, jeg, desværre er desværre ret meget en dinosaur, hvad det der angår. Jeg er ikke rigtig på de sociale medier. Nej. Øhm. Så når du har lavet noget, der kommer på TV, så kan man se dig. Ja, så jeg, jeg har det egentlig bedst med at være lidt øh, privat. Det er jo så også godt at være her i forhold til, fordi der kan man være sig selv. Ja. I det. Vi sætter i hvert fald øh, kæmpe pris på, at du øh, vil kigge forbi træningsteamet. Det var for noget. Altså. Det var fedt. Det er så fedt. Fedt. Jamen, øh, tak for snakken. Og tak fordi I lyttede med. Det var så afslutningen på denne episode. Hvis du gerne vil læse mere om træningsteamet og det enkelte afsnit, så kan du klikke ind på træningsteamen.dk. Og hvis du har spørgsmål til den enkelte episode eller har forslag til emner, vi kan tage op i en fremtidig episode, så har vi en Facebook-gruppe, som du kan tilmelde dig. Facebook-gruppen hedder Træningsteamen, og herinde er der mange dygtige og kompetente mennesker, som sidder klar til at hjælpe dig. Hvis du kunne lide den her episode og gerne vil høre flere episoder, så er måden du bedst hjælper os med det på, er ved at give os en god anmeldelse i din podcast-app. Det tager ikke mange sekunder for dig, men det gør en kæmpe forskel for os og i udbredelsen af træningstimen. Det er jo netop for dig og for jer, at vi laver træningstimen. For vi brænder virkelig for at hjælpe så mange som muligt med deres kost og træningsvaner. Og hvis du vil læse mere om styrk og hvad vi ellers foretager os, så kan du klikke ind på styrkmej.dk eller følge os på Instagram under navnet styrk -dk. Nu er der vist ikke andet end at sige tak fordi du lyttede med. Vi høres ved.